til den her video. Så i dag, der er det blevet den anden advent i december, eller hvad man kalder det, i min adventkalender. I dag, der skal jeg filme mine 5 yndlings julelæber. Jeg håber rigtig meget, I gerne vil se med i den her video. Så lad os se, bare komme i gang i videoen. Den her video, og hvis I kunne, skal I selvfølgelig give den en kæmpe like. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den, og ja, det var egentlig bare det, og så ses vi bare i næste video. Så ja.